Hvad sker der, Kjeld? Jeg vil gerne definere cosinus, sinus og tangens, men det kommer vi til senere ved hjælp af enhedscirklen her. Og først så, det hedder en enhedscirkel, så der er radius er 1 herfra, ikke? Så den er 1, og den er 1. Og så vil jeg gerne lave en retvinklet trekant herindefra, som vi kommer til at bruge senere. Og det er ikke så flot tegning med det lige meget. Og det første vi lægger mærke til, det er den her linje her. Så når du kigger herfra og på x-aksen her, når du kigger på den her, så laver den en vinkel her, som er her, og så en linje op her. Og det vi lægger mærke til her, der er et punkt her, som vi kalder for P. Og det her P her, det vil være definitionen på cosinus og sinus indtil videre. Så vi laver den her. Og den her kalder vi for cosinus til vinklen V. Og jeg laver også i den her orden, men også A, B, C. Og A og B er det samme, men det kommer vi tilbage til. Og den her kalder vi for cosinus til vinklen V. Og så det næste koordinat her, det kalder vi for sinus til V. Og så den her, den her lille trekant, der er her, som så er AP, og den her vil jeg gerne lide. Den her kalder jeg bare for D, den her punkt her, ABD. Så vil jeg så sige, at A, trekant, ABD, og trekant A, B, C, ret vinklet. Og de har begge to de samme vinkler i begge de har samme vinkler begge trekanter. Både den lille her, og den store. Og det skal vi så bruge lidt senere igen. Og det vi i hvert fald kan bruge det til, det er at finde en forstørrelsesfaktor, som vi kalder for K. Og K er så lige mod den her, som vi kalder for, eller nej, den her faktisk. Den her, undskyld. Den her, som vil være 1, og så langen C her, som, det er den her. Op her, og C her, som hedder C, bytter med 1, og det vil så være C. Det er så forstørrelsesfaktoren, og den skal vi så bruge på de andre også. Så den næste side bliver så nu skal jeg ud af for. Skal lige ud af for, man skal gøre. Nej, nu skal jeg ud af den her. Og så fortsætter den her. Cosinus. Og som sagt før, så er V og A det samme. Så vi laver en cosinus A. Forstørrelsesfaktor. C gange cosinus A. Man har ikke den er så lidt. Den er ikke så ud. Den må optage den næste. Hallo, rigtig meget. A giver A, og C, som er forstørrelsesfaktoren, gange sinus til vinklen A, er lige med A gange C. Ja, jeg ser den her. B, C, og den skal være
Nej, det vil så være. Og så kan vi lave den her. Og så hvis vi bytter om på dem, så vi får cosinus A til at stå alene. Så bliver det cosinus A. Fuck er det her? Fuck, den bliver nødt til at kigge her til. Skal vi ud til det? Nå, det er jo rigtig mand helt væk. Se gang, ja, det er sådan her. Og så vil det være lidt her. B, C, lidt med A, C, og så går C'erne ud med hinanden, og så er der A og B. Og det er sådan en viser tangens. Og så, ja, og det er de her foretegner, så vi bruger det på. Altså tangens er lige med sinus. Så hvis tangens, så hvis vi skal vise, hvordan tangens til A er, så er det lige med cosinus til A, divideret med sinus til A, som så også er det samme som A divideret med C. Nej. Er det? Ja, det er færdigt.